Yes. Det er så en lille video af, hvad volden fejler. Bare så der ikke hersker nogen tvivl med andre, der skulle komme og kigge på den. Fordi man er så er det negativt. Yes, så går vi ind i vognen. Toilettet, det er skilt ad. Fuldstændig. Det er taget ud. De fleste af tingene er her. Der mangler sengen i højre side. Der står spejlene. Og så er fugtkæden, det starter her fra forenden af. Og løber hele vejen ned til døren dernede. Og jeg er begyndt at etablere bunden igen hernede, kan man se. Det er så valgt at lave trykketræ. Fordi så tænker jeg på, at hvis der kommer lidt fugt alligevel. Ja. Det ligner først med vandtæt lim. Eller vandfast lim, hedder det. Vandtæt lim. Noget pisse at sige. Vandfast lim. Og her der har gået en sideskin hele vejen ned. Eller sideskin sidder selvfølgelig ude på den anden side sideskinnen. Og så sidder der en træliste hele vejen ned her. Den er også fjernet. Fordi den har virket som en væg hele vejen ned til døren. Herned til, hvor den så er blevet fjernet. Og jeg er blevet til at fjerne den herfra og ned efter på døren. Cirka 20 cm over. Det er så lidt under halvdelen af dørens højde har jeg skåret den over. Fordi der er ikke noget fugt længere op. Men der er også lidt fugt i taget. Og det er nok her det er startet. Det er selvfølgelig A-skinnen der er gået løs, fordi den er samlet her på midten. Så er der nok også et stykke liste deroppe, der skal skiftes. Og der mangler et stykke isolering. Men de fleste af delene er. Bundgradet til toilettet er her. Og der er sågar også en vandvarmer, som jeg efterleder en gang en metroindvarmer. Det tror jeg også lige med. Den koster alene sådan en. Ja, 3.500 at bruge. Og så er der et toilet. Der virker den elektriske pumpe ikke. Og ellers så ligger der nogle overskaber, nogle halløj her, der er syet nye gardiner og bummelummelum. Ja. Og så har vi fået syet nye betræk til helt rundsiderummet. Og hele den ende hernede, der er knastørt. Det er bagenden selvfølgelig. Og så vinduerne, ja, der mangler rullegardiner hist og pist. Men ellers så er der ikke så meget at komme efter.